Kan du fortælle noget om din mors baggrund og hendes familie? Min mor er født på en gård i Bodensker, der havde det mærkelige navn Væggeløse. Den var ikke ret stor. Det var nok det, man nærmest ville kalde to hestes arv. Men den havde altså gårds nummer og gårds navn. Navnet gættede man på, at den havde fået ved, at bygningerne vel på et tidspunkt har været meget forfaldende. Og så fik den navnet Væggeløse. De var fem søskende, og min mor var den næste yngste. Der var Hansine og Hans og Mine og min mor Marie, og så var der den yngste, der hed Mathias. Hansine blev gift med en søn fra Bobbegård i Åker. Han var eneste søn. Og Mine blev gift med, jeg ved ikke, hvor hendes mand var fra, men han hed Gudbergsen. Og så var der Hans, og han var noget for sig selv. Han var meget temperamentsfuld, endda usædvanlig. Og så led han af epilepsi, og havde meget tit anfald, hvor han faldt om, og hvor det var meget dramatisk. Og dengang havde man jo ikke forstand på, at man ikke måtte holde igen på en menneske, der havde krampe, og folk prøvede på at holde ham, og det gjorde det endnu værre. Det led han under, jeg ved ikke i hvor mange år. Men så gik min bedstemor en dag til en klog kone og spurgte om hjælp for de anfald. Og konen sagde, jeg kan godt give dig hjælp, og han kan blive fri for de anfald. Men der er en betingelse, og det er, at du må aldrig nogensinde røbe, hvad det var, at du gjorde for, at han kunne blive fri for de anfald. Og det gik min bedstemor ind på, og han var rask i mange år. Men så til sidst, jeg ved ikke, om det hun glemte det, eller hun ikke troede på, at det var rigtigt, hvad den kloge kone havde sagt. For så røbede hun til en af sine gode venner, hvad hun havde gjort for, at han skulle blive helbredt. Og med det samme fik han et anfald og havde det resten af sit liv. Har du nogensinde hørt, hvad det råd? Nej, det har jeg aldrig fået at vide. Min mor vidste ikke, hvad det var, hun havde gjort, for hun havde kun røbet det til den ene. Og det var altså grunden til, at han blev syg igen. Hans fik en dramatisk død. Han prøvede lidt forskellige kristelige retninger. Og den sidste, han stansede ved, var adventisterne. Og han var ven med adventistpræsten på Bornholm og et par andre fra den menighed. Jeg husker, at han besøgte min mor en dag, hvor vi lige havde slagtet. Og han skulle jo spise til aften hos os. Og min mor begyndte at lave mad. Og han kunne nok lugte, at det var flæskekarbonader, der blev lavet derude. Så kommer han ud i køkkenet til min mor og siger, ja, du ved jo nok, at jeg rører ikke svinekød. Jeg spiser ikke svinekød, det må jeg ikke. Nej, det ved jeg aldrig om, sagde min mor. Det ved jeg udmærket. Og så lavede hun maden færdig og satte den ind på bordet, og han spiste med stort velbehag. Hvad vi andre selvfølgelig morer os over. For han var ikke dummere, end han godt vidste, at det var svinekød, han spiste. Nå. Men så kommer vi til hans dramatiske endeligt. En dag, hvor der var en vældig storm, og vinden var i sådan en retning, at der var udadgående strøm. Så gik han i vandet, for det var han vant til hver morgen, at gå i vandet sammen med denne her præst og et par andre menighedsmedlemmer. Så gik de i vandet, og min onkel, har vi fået repareret, at han gik ud og gik ud, og kom altså så langt ud, så strømmen tog ham, og han druknede. Og der gik flere dage, før han drev i land igen ved Hasle. Det gjorde sådan et indtryk, så selv i aviserne i København kom det til at stå. Min Tornberg kom op og sagde, at der står noget på plakaterne, og det er en mand på Bornholm, der er druknet under dramatiske omstændigheder. Og han tog avisen og slog op,
og viser mig det, og jeg siger, det er min morbror. Min mors yngste bror, Mathias, blev gift med en dame fra Rønne, der var fra et velstående. Hun var adopteret af et velstående hjem og meget forkælet og meget smuk. Hende blev han gift med, og hun var ikke tilfreds med at være på Bornholm. Hun ville ud og se noget af verden. På bryllupsdagen rejste de med det samme om aftenen til København og videre til Amerika. Han var min bedstemors kæledage, og hun sørgede forfærdeligt over, at han ville rejse. Men han lovede at komme hjem, når der var gået 5 år. Og jeg husker endnu, hvordan der var stor glæde hver gang, at der kom et brev fra ham. Og min bedstemor livede op. Men det gik med ham, som det gik i de allerfleste tilfælde, når nogen emigrerede, at de 5 år, det glemte de. Det blev ikke til, at han kom hjem, da der var gået 5 år. Muligvis fordi, at der slet ikke var pengene til den hjemrejse. Han arbejdede ved bygningshåndværk det meste af sin tid derovre. Hans kone havde også forskelligt arbejde, men jeg ved ikke, hvad det var, hun bestilte. Men sommetider krævede arbejdet af ham, at han var langt væk fra deres hjem. Så gik der nogle år, og pludselig en dag kom der et brev hjem til hendes plejehjem i Rønne. Og der underskrev hun sig med et fruenavn, der ikke var det rigtige. Ud af det kunne vi gætte, at hun vel var flyttet sammen med en mand, og ikke tog at lade ham se, hvad hun hed, men underskrev sig som hans kone. Det gik selvfølgelig familien rundt, men på det tidspunkt, der var altså mine bedsteforældre døde. Så var der en af tanterne, hvem husker jeg heller ikke, der skrev det over til ham, hvad det var for noget. Og han skrev tilbage, at han var bestyrtet. Han anede intet om, at hans kone var ham utro. Og nu havde han så undersøgt sagerne og været blevet klar over, hvordan hun var, og han ville skilles fra hende. Så blev han skilt og levede alene i nogle år. Så pludselig en dag kom der brev hjem, at han var blevet gift igen. Og der var et brudebillede med, at den mest yndige, kønne, tiltalende dame. Og hende havde han et godt liv med, indtil han døde. Efter han var død, skrev blandt andet Else og Julius sammen med hende et par gange. Og Julius og far lavede også en jul, en plade med sang og musik og tale, som de sendte over til hende. Hun forstod godt dansk og kunne læse det, men hun kunne ikke rigtig skrive det. Hun var af dansk afstamning. Ved du noget om din fars baggrund? Min far har fortalt meget fra sin barndom. Om aftenen, når vi havde mørkning, så sagde han også tit og fortalte noget om, hvordan han havde det, da han var barn. Den var mørk. Hans mor blev syg af en mavesygdom og døde, da han var omtrent 4 år. Så var hans far alene. Jeg husker ikke, hvor mange søskende de var. De har vel været 6 stykker. Så var hans far alene med dem. Men hans far var, hvad vi vil kalde en fusentast. Han havde ikke meget lyst til arbejde, men han var godt begavet. Han var interesseret i politik. Han ville gerne sidde nede på en krogstue og diskutere med andre mennesker. Han vidste, hvordan tingene skulle gøres. Han var klog på alt muligt, men han præsterede bare ikke noget selv. Han kunne ikke overse den børneflok, og pludselig en dag, så var han væk. Forduftet. Han var taget med i stilhed med båden fra Rønne, og
var rejst til Amerika. Og det kunne man gøre dengang, der var der ikke kontrol, og der forlangtes ikke papirer, sådan som det er i vores tid. Så han forlod det hele. Og så kom børnene på det, som man kalder på sognet. De forskellige skæbne og hvordan de var anbragt, det ved jeg ikke, og det kan jeg ikke huske. Men min far kom først hos en onkel og tante, og den onkel var altså ondskaben selv. Dermed tanten, hun var blid og rar, og der havde han det jo altså, som man selv kan tænke sig, når den ene var ondskaben, og den anden så prøvede lidt på at værne om ham. Hvor han kom hen senere, det kan jeg ikke huske. Men han havde en god ting, og det var, at i skolen klarede han sig. Han var foran med alting, og undgik det, som ellers var det forfærdelige ved skolegangen af læreren. Han tævede løs på dem, der ikke kunne deres ting. For min far var kvik og dygtig i skolen, og der klarede han sig. Da han var 14 år, kom han selvfølgelig ud på en gård for at tjene føden ved at hjælpe til at røgte kvæl. Og der var han på en gård, der hedder Spidlegård, kalder man det her. På Bornholms kaldte vi den for Spillagården. Den gård lå på en grund, hvor der havde været et gammelt hospital for folk med spedalskhed. Der er foretaget store udgravninger og masser af skeletter gravet frem fra den gård. Folkene på den gård var meget overtroiske. Min far fortæller, at en gang, at de var forkølede, så fik min far et hekseskud og var dårlig i en dag. Men han kom over det. Når en dag senere, så blev den ældste søn på gården dårlig og fik også et hekseskud. Og så gik han og skulede til min far, for han troede, at min far havde overført hekseskuddet fra sig og over på ham, for selv at blive fri for ham. Den overtro havde de altså. Min far fortalte også, at der skete så mange mystiske ting på den gård, hvad vi altså vil kalde spøjeri. Men jeg kan ikke huske, at min far selv har fortalt noget om, at han har oplevet noget af spøgelser på gården, men der gik mange historier om den gård. På Spidlegård var min far, til han var 16 år. Så var han klar over, at landmand, det kunne han ikke være, for det interesserede ham ikke det mindste. Men han ville være håndværker. Der lå en virksomhed, der hed Åkirkeby Skæreri, og der tog han op og talte med ejeren, og han gik ind på at tage ham i lære. Min far har fortalt, at da han havde arbejdet hos ham i nogle måneder, dengang fik en lærling jo kun føden. Men da han arbejdede hos ham i nogle måneder, så gik han op og spurgte om fuld betaling. Så siger mesteren, det er da også forfærdeligt. For det er altid, når jeg får sådan en lærerdreng, så snart de begynder at kan en lille smule, så kommer de og vil have penge. Så sagde min far, ja, men det er fordi, at jeg trænger til et par nye bukser. Jeg har kun dem, jeg har på her, og de kan næsten ikke hænge sammen mere. Så sagde mesteren, det er noget andet, og så skal du nok få penge til et par nye bukser. Så fattig var han. Hvordan klarede din fars søskende, som du kender til, sig i livet? Den ældste bror hed Christian, og han var stenhugger og boede i Allinge. Og efterhånden arbejdede han sig frem, så han fik sit eget lille stenhuggeri. Og nogen af hans sønner hjalp ham med det arbejde. Han var et kvikt hoved og var i mange år borgmester i Allinge. Og var altså anset i byen. Vi besøgte ham et par gange, da det kom så vidt, så der kom biler på Bornholm. Så kunne man jo komme sådan et vejstykke, ellers var det ikke muligt at besøge hinanden. Han kom også på besøg hos os et par gange på cykel.
Så var der tante Hansine. Hun rejste til København og arbejdede på en herregård. Hun blev gift med en skrædder. Han døde ganske ung, og hun havde 4 børn, som hun forsørgede ved at sy. En gang imellem kom hun også til Bornholm, og når jeg havde fri fra min plads i København, så var jeg næsten altid derude og besøge hende. Og der var en fætter og et par kusiner, og de er alle døde nu. Tante Hansine var ikke helt almindelig i sin livsførelse. Hun levede jo altid fra hånden i munden, men havde altid mest lyst til at bruge mere, end hun havde. Derfor flyttede hun meget tit. Hun stiftede gæld hos alle de handlende i hele gaden, så langt som hun nu kunne drive det. Og når hun så ikke havde kredit mere, så søgte hun en ny lejlighed, flyttede fra det hele og begyndte på en frisk. Og som min mor sagde, efterlod sig en række sørgende kreditorer. En overgang havde hun Johanne i huset for at hjælpe sig. Og Johanne har fortalt, at sommetider så vidste de, at nu kom foden. Men de havde et værelse, de lejede ud altid i deres lejlighed. Når de så ventede foden, så alt hvad der havde af værdi i deres lejlighed, bar de ind på den logerendes værelse. Når foden kom og skulle skrive op, så var der næsten ingenting. Og den måde klarede de sig på. Jeg har selv prøvet en gang og en eftermiddag, hvor jeg havde fået ekstra fri og kom ud og ringede på, og de ville ikke lukke op. Men jeg var jo vant til, at det kniv med at få døren op, så jeg satte fingeren på klokken og blev ved at holde den. Så endelig kom min kusine for skræmt og lukkede døren op og sagde, at du er rigtig klog. Du skræmmer livet af mig. Jeg venter foruden, og jeg tør ikke lukke op. Tante Hansine var meget interesseret i spiritisme. Efter den første verdenskrig havde spiritisterne en vældig medvind og opblomstring. Og hun hørte altså med i en spiritistkreds. Og elskede at fortælle og snakke om alt, hvad hun kunne få at vide igennem et menneske, der var i trance, som så blev overtaget af en ånd, og så talte ånden igennem det her medium. Jeg har selv engang prøvet at være med hende til et spiritismøde af nysgerrighed. Det var ikke noget særligt dramatisk. Der var en mand, der sad. Så det ud til for mig, som om han halssov, hovedet det dinglede til siderne. Og det han fortalte var ikke noget særligt. Han snakkede noget om krig, og om hvad der var sket af rejsel under krigen. Og det var noget, vi vidste i forvejen, for det havde vi jo læst for længe siden. Det er den eneste forbindelse, jeg har haft med spiritisme. Men jeg synes, det var interessant at høre min tante og fortælle en hel del. En gang hun var hjemme på besøg på Bornholm og sov oppe på det østre værelse, der fortalte hun, at der var ikke godt at være. Der var så mange onde kræfter, der holdt til der. Og en gang kom hun ned og fortalte min mor, at hun havde haft sådan en oplevelse, og hvor hun havde fået at vide, at det hus var i fare, og det ville brænde en dag. Og det troede hun selv på, og troede, at hun sådan skulle give min mor en advarsel. Men min mor, hun lå altid af den slags ting. Min mor var ganske umodtagelig for at tro på noget som helst overnaturligt. Så var der jo også tante Mathilde i Rønne. Hendes mand kaldte vi altid for onkel Johansen. Hvad han hed det fornavne, er jeg som ikke engang klar over. Han hed bare onkel Johansen. Han arbejdede som gårdskarl i en købmandsgård hele sit liv. Og han var et meget rar menneske. Min tante Mathilde arbejdede også. Hun ruskede fjer af høns. Der var et
stort hønseslagteri i Rønne, hvor alle de høns, der skulle slagtes, blev bragt ud. Der kom de ud levende, og så var der mange koner, der sad der og ruskede høns. Aflivningen af hønen foregik ved, at de trak i halsen, trak halsen over på hønen, og så blev den rusket. Og min tante har fortalt, at det kunne hende, at en rusket høne vågnede på igen, fordi de åbenbart ikke havde fået trukket halsen helt over og begyndte at løbe uden fjer og det hele. Så var det jo den vilde jagt at få aflivet det arme dyr. Det var et meget ubehageligt arbejde, for hønsene dengang de var fyldt med utøj. Så de koner de blev tog alt tøjet af og iførte sig noget særligt tøj til arbejdet. Og bagefter så var det jo med at få et bad og få skyllet alt utøjet af og tage rent tøj på igen. Men det var en god fortjeneste, de fik ud af det. Og derfor havde de det økonomisk godt, fordi de havde to indtægter. Og der var tre piger var der og en søn. Sønnen blev gift med en kone, der var vanskelig, og hun kunne ikke lide sine svigerinder, og hun kunne ikke lide svigermoren, og de satte alle deres ben i deres hjem. De boede nogle få gader derfra. Det kunne ske, de mødtes på gaden og sagde goddag, men de kom aldrig sammen, og sønnen besøgte aldrig sine forældre, og der pinte dem meget. Pigerne kendte jeg lidt til. Den yngste var hende, der var i København og hvis plads jeg overtog. Og så var der Camilla, der havde tuberkulose. Hun var ansat i en forretning som regnskabsfører og havde en vellønnet god stilling. Men i de sidste år arbejdede hun ikke. Så var der Karen, som lever endnu. Hun blev gift med en restauratør på Bornholmerbådene. Hendes mand sejlede hver nat og havde en god indtægt. Efter datidens forhold var de nærmest velsituerede. Men han døde ret tidligt af dårligt hjerte. Men Karen lever altså nu. Den onkel vi så mest til var onkel Anton. Han var sadelmager og boede i Aakirkeby. Hans kone hed Louise. Hun var syerske i sine unge dage, og noget af mit tøj blev syet hos hende. Det var nemt, når jeg gik fra skole, så kunne jeg gå ned hos hende, og hun prøvede på mig, og når det var færdigt, så kunne jeg gå ned og hente det og få det med hjem. Vi havde en tradition af hver eneste år, når vi havde slagtet, så blev de inviteret ned til os, og så skulle de have ribbensteg, og så skulle de have frisk hjemmelavet pølse. Og de fik altid en god pakke med hjem også. Og navnlig under krigen var det meget velset, at de blev inviteret ned til den slagtning. Og jeg kan huske min fætter, han klappede sig på maven og sagde, hvor er det dejligt at være rigtig mæt en gang. Der var også en kusine, hun var lidt vidtløftig og havde plads i København. Det var ikke rigtigt til at få rede på, hvor hun boede og hvad tiden gik med herover. Men en dag kom hun hjem og var gravid. Og da barnet blev født, var det en åndssvag pige. Den pige tog min onkel og tante til sig og havde i alle år og plejede at passe det hen. Hun var ikke så vidt, som hun kunne gå i skole. Kunne ingenting lære. Og jeg har set hende flere gange. Hun var ikke nem. Hun kunne godt blive aggressiv og gerne ville fare lidt på dem. Men min tante havde en vældig god indflydelse på hende og passede hende, så længe hun levede. Da min tante døde, så tog Edith, som hun hed, barnet til sig selv. Hun var gift et par gange, men det sidste ægteskab var med en købmand i Nexø. Og der
havde hun så barnet. Jeg ved ikke, om de lever begge to endnu, men jeg tror det nok. Har du nogen fornemmelse af, hvilke karakteregenskaber du eventuelt har arvet fra henholdsvis din mor og din far? Hvilket, om der er nogen træk, der går igen fra deres familie? Ja, for mig selv personligt. Min interesse for at læse og lyst til at læse og læse, det har jeg jo fra min far. Men min praktiske sans til husholdningsarbejdet, der må man jo nok sige, at jeg har fra min mor. Min mors søster Hansine var i sin ungdom en meget dygtig direktrice. Hun var ansat på en stor og anset systue i Nexø. I min mors familie må man jo nok sige, at de var ret jævnt begavede. Og min mor udtalte sig jo samtidig om sine søskende i retning af, at de var ikke alt for kloge. Deres holdning til min mor og min far viste vel også dårlige egenskaber. I alle de år, at de boede på en stor gård hver for sig, kom de aldrig hos mine forældre. Men begge to gik fallit på deres gårde og havde ingenting, lejede sig ind i en lejlighed. Og der trængte de til støtte og til hjælp og til kautioner. Min onkel for at få sig en lastbil, som han kunne tjene til føde med. Så kom de til mine forældre. Så var de søde og venlige, og mine forældre var altså af så godt stof, så de tog venligt imod dem, og de hjalp dem, og de kautionerede for min onkel, så han kunne få den der. Min fars familie var meget dygtige i skolen, havde anlæg for bogen, som man kaldte det. Men der var jo ingen råd til videre læsning eller uddannelse. Men gennem deres arbejde og gennem deres livsførelse viste de en god begavelse. Den ældste blev jo borgmester i Erlinge, og Anton var meget anset i Aakirkeby og var i byrådet i mange år og var i skolekommissionen. Og det var jo altid morsomt for os til eksamen, at den ene af dem, der sad og hørte på, var vores onkel, og kom han hen og hilste på os særskilt. Det var vi meget stolte af over for vores kammerater. Min far, der jo havde meget lyst til at læse, læste meget historie, var meget historisk interesseret og kunne huske, hvad han læste, og vidste en bunke om konger og herremænd og hvad der ellers var foregået i fortiden i Danmark. Og han var dygtig til at regne. Min far og hans brødre og søster, de var meget musikalske. Min onkel i Aakirkeby var også afholdsmand, og avlsforeningen havde et sangkor med en snes mennesker. Jeg har selv hørt dem at synge i Vestermarie forsamlingshus. Og det sangkor ledede min onkel i mange år. Det musikalske var jo også fremme hos min ene kusine, Esther, i København. Der var meget dygtig sangerinde, men levede hele sit liv med uddannelse og havde aldrig mod til at optræde offentligt. Hun sang i små foreninger og hos venner og bekendte. Men drev der aldrig til noget, selvom hun havde evner. Og din far? Min far elskede at spille violin. Det er jo noget fra min første barndomstid, at det var så festligt, når han tog violinen frem og spillede og sang. Men efterhånden, så blev hans fingre så stive af arbejdet ude på byggepladserne, så han kunne ikke spille violin. Han kunne ikke flytte fingrene hurtigt. Men synger kunne han? Men han elskede at synge og fløjte. Hvis ikke han sang,
så fløjtede han. Han var meget livsglad, og det gav sig udslag i sang og fløjte. Og jeg husker en gang, Lod Vibsen kom over og sagde, at han synes, det var så festligt med en nabo, at der var så livsglad, så hver gang man kom uden for sin port, så kunne man høre ham og synge derovre. Selv elskede jeg at synge, og det har jeg faktisk gjort hele mit liv. Jeg kan huske, at sommeraften, og så elskede jeg at gå og synge fædrelandssange. Og en gang kom de op fra Glusegård, og det er jo altså 2 kilometer hjemmefra, og fortalte, at når de kom ud om aftenen, så var det tit, at de stod stille og nød og kunne høre, at jeg gik der uden for huset og sang sådan en sommeraften.